sidste tre mål på, tror jeg. Motivationen først og fremmest skal være, at man synes, det er sjovt at spille fodbold. Sjovt at være aktiv, sjovt at være sammen med sine venner om noget, som man er fælles om. Kommer til fodbold, fordi man har lyst til at blive bedre, og fordi man har lyst til at vinde kampe. Jamen, det at være på efterskole er jo, giver jo en helt speciel sammenhold og et efterskoleliv, som dem, som er på min alder nu, siger, at det var simpelthen mit bedste år, da jeg gik på efterskole. Alt det bliver så sammensmeltet, hvor man præsterer sammen, man lever sammen, man spiser sammen. Det er ligesom at være på landsholdssamling, tror jeg, hvor man er samlet hele tiden. Ja, det er super fedt for os at få besøg af en landsholdslegende som Katrine Petersen. Hun har tegnet billedet af kvindefodbolden i mange år og er et kæmpe forbillede for mange af vores piger. Så det er en stor oplevelse for dem at få lov at møde Katrine og blive trænet af hende og få super god vejledning undervejs. Det har været mega spændende at have gæstetræner Katrine med i dag, fordi at, altså jeg har personligt set hende spille rigtig mange gange, da de spillede i Vejle. Jeg er jo stor fan, læst hendes bog, så jeg synes, det var mega spændende, og jeg glæder mig meget selv. Og hun er jo super god. Vi havde alle sammen meget fokus på både den vinkel, vi tager, når vi får en første berøring. Så vi tænker på, hvilken fod man skal tage den med, når man skal vende. Jeg synes, det var rigtig fedt at møde hende, men mange øvelser har også været rigtig gode. Nye øvelser, som man ikke har prøvet før, og så også det der med vores første berøring. Jamen, jeg synes, det er et rigtig fint niveau. Der er selvfølgelig forskel på spillerne, det er der i alle grupper. Altså, men der er nogen, der tager det rigtig hurtigt. Vi har øvet det, vi har trænet på i dag. Kan se nogen, der er rigtig gode offensivt, og nogen, der er rigtig gode defensivt. Jeg synes, det ser spændende ud. Spændende hold.